og velkommen til den her video. I dag er det 6. episode af Nublar Park. Og som I nok kan se, er jeg på vej ind i Jurassic World Evolution 2. Og i dag, der har jeg tænkt mig, at vi skal have bygget noget mere omkring hovedparken. Altså der ved Innovation Center, når man lige er gået over der og Brachiosauruserne, det er bare fedt. Jeg har tænkt, at det skal være Aviary. Aviary kunne være rigtig fedt. Og så kan jeg også forklare sidste episode. Fordi i sidste episode, der byggede vi nemlig den der monorail, der gik igennem Majungasaurusernes bur. Og så lavede vi sådan nogle bakker rundt omkring i parken, sådan at det bliver endnu flottere. Jeg lavede også lige en lille å, sådan en lille flod. Den kan man lige se herovre. Så er der en flod her, der går ned, og så har jeg prøvet at simulere, at det her det er et vandfald. Jeg ved ikke, hvor godt det ser ud, men det er lige det, jeg havde. Så jeg kommer til at starte dagens episode med at placere en sten. Det var en ny måde at starte en episode på, hva'? Bum, bum, bum. Ej, det bliver ikke flottere. Sådan der. Så har vi bjerg herovre. Jeg vil også gerne have lidt mere herovre. Der er sådan et kæmpe stort tomt areal her. Det kan jeg ikke lide. Det kan vi ikke lide. Så det fikser vi. Men det bliver ikke... det ved jeg ikke, om det bliver i den her episode. Nå, som sagt, så kommer dagens episode til at indeholde noget aviary. Jeg får et problem herovre. Næh, vent lidt, jeg kan placere det på vandet. Det skal nok blive sjovt. Nå, men en speedbuild begynder nu.
Så er vores første flyveøjler ved at være klar. Der er lige 3 sekunder. Jeg har fået lavet et rigtig flot bur til dem. Og de kommer sådan her. Der er 3 af dem. 3 smukke flyveøjler. Og jeg vil gerne lige have 6. Så det får vi lige. Og ellers så er der en speedboat. Den begynder nu. Så er de her pteranodonter. Det er det sidste, der skal til for at slutte en video godt af. Deres bur, det er godt på vej til at blive rigtig godt. Og jeg har nydt rigtig meget at lave den her episode med Aviary. Så jeg nyder faktisk at lave hver episode. Det er rigtig fedt for mig. Næste episode, det kommer nok til at være, hvis man tænker lidt over det, så giver det lidt sig selv, fordi sidste episode, der byggede jeg den her vej, og lavede et eller andet der. Den her gang, der har jeg bygget den her vej, og lavet 2 ting, så man kan komme ind i Aviary. Bare roligt, der bliver meget mere til det her. Det er ikke det. Men næste episode, jeg ved faktisk ikke, om det bliver det her, eller om det bliver noget med, at jeg connecter det her til noget herover, eller jeg fortsætter på det her. Det ved jeg ikke helt endnu. Men uanset hvad, så skal det nok blive fedt. Nå, men her kommer pteranodonerne.
flying reptiles like the archetypal En eller to. En eller to. captivated my imagination since I was young. Yet there's something about these creatures that makes me feel somewhat cagey, shall we say? Ved du hvad, det bliver en. De er simpelthen så store. En, ja. Vegetarisk. Der skal nogle træer ind. De sidder alle sammen på de her sten. Nogle træer. Så det sagde jeg som om det var det. Det er det ikke. Der skal selvfølgelig lidt mere bush ind i det her. Fordi det skal være sådan bush. Wow, bush. Wow, jeg har sagt bush mange gange. Wow. Det bliver bare så flot. I det hele taget, så synes jeg faktisk, at Nublar Park er en sindssygt flot park. Og den vil jeg rigtig gerne gøre noget ud af. Så det er flot ud. Det kan jeg i hvert fald leve med. Det er rigtig godt. Lad os få en mere ind. I kan også se, eller det kan I nok ikke. Det er faktisk rigtig synd for jer. Prøv lige at rykke lidt med kameraet, så I kan se det. Dernede, min park rating, den er på cirka 4 stjerner. Og det er jeg rigtig glad for. Det sidste, der er at gøre i den her video, det er, at der er noget, der lige skal slettes her. Hvad betyder de der? No. Det er flot. Rigtig flot. Og så kan jeg prøve lige at gå ned i first person view her. Wow. Så kører der en tur der, og man kan se aviary. Ej, hvor er det flot. Wow. Det der aviary i baggrunden kan jeg rigtig godt lide, altså med Innovation Center, det er faktisk rigtig godt. Så viser jeg det også lige til jer. Lad os starte med Merodactylus. Merodactylus. The tall-crested toothed pterosaur Merodactylus was named after the daughter of a Brazilian tribe's chief. A legend told of sorcery transforming the girl into a river monster that would prey on local fishermen. Nå, så hørte vi lige lidt, han havde at sige der. Så går vi ind til pteranodonerne, og vi kigger ind i en væg. Det er ikke så godt. Sådan. Så kan vi se noget godt. Wow. De er betydeligt større, dem her. Betydeligt større. Wow, sikke en oplevelse. Lige der. What? Den er lige der. Nå, men imens han sidder her, så siger jeg tak fordi I så med i episode 6 af Nublar Park. Vi ses i næste episode. Hej.